Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag, som I kan se på titlen, så har jeg altså en taskesamling klar til jer. Jeg har debatteret lidt med mig selv omkring, om det var en video, jeg godt kunne tænke mig at lave, eller hvad jeg egentlig synes om det. Men jeg kommer altså frem til, at jeg selv synes, de er rigtig hyggelige at se, og vil derfor også gerne lave sådan en til jer. Jeg samler jo nok lidt på tasker, kan man godt sige, og det er noget, jeg nyder at spare op til at købe. Jeg ser det som sådan en helt oplevelse at komme ind og købe en taske, og det med at spare sammen til den. Jeg har også haft lavet en video omkring, hvordan man sparer sammen, så den kan I hoppe ind og se, hvis I har lyst til det. Og så jeg som sagt elsker selv at se nogle af videoer i forhold til at få inspiration til, hvilke tasker der er gode at købe, hvilke nogen man måske ikke skal købe, og ja, bare nogle anbefalinger og noget inspiration. Så det er også derfor, jeg laver sådan en video, fordi jeg håber, I kan få det samme ud af min. Og planen er egentlig bare, at jeg tænker, at vi tager dem fra en ende af, og tænker at starte med den, jeg købte først, og så køre frem til den, jeg har købt for nylig. Og faktisk så er den sidste så ny, at jeg har været inde og hente den i dag, så det bliver også første gang, at jeg viser den, så det håber jeg, at I er spændt på at se. Men der er egentlig ikke rigtig andet at sige, så jeg tænker egentlig bare, at vi starter. Og den første taske er en gammel kending, eller hvad man siger. Det er sådan en taske, jeg tror, der er rigtig mange, der har haft, og det er altså sådan en her Sadiq Voltaire. Præcis hvad tasken hedder, kan jeg ikke 100% huske. Men det tænker jeg lige at finde ud af, og så skriver jeg alle navne på alle taskerne ned i beskrivelsesboksen. Og muligvis også link til dem, hvis det er noget, jeg kan finde. Men det er i hvert fald den her Sadiq Voltaire-taske. Den købte jeg i 2016, mener jeg nok. Ja, sådan cirka 6 år siden. Jeg har gået 8. klasse der, og det var altså den første taske, jeg købte. Og jeg sparede sammen til, at jeg købte den lidt efter min fødselsdag, som er i februar. Så det var i hvert fald starten på året. Og som I måske kan fornemme, ja, den er blevet brugt rigtig godt. Der er ikke det, den ikke har været igennem, og faktisk så er der jo egentlig også en kæde på, men den ligger altså ved siden af, fordi at den er knækket ude i siden her. Den er simpelthen knækket. Jeg havde den på inden til fodbold, og så blev den lige reddet. Men altså, det er hvad der sker. Det skulle ske på et eller andet tidspunkt. Den er egentlig holdt rigtig godt, hvis vi skal tale lidt om, hvad jeg egentlig synes om den. Som sagt har jeg haft den i 6 år, og det er altså først her for et halvt år siden, at den flækkede. Det er ikke en, jeg har gået med de sidste par år, skal lige siges. Det er kun en, jeg sådan har haft brugt, hvis nu, at jeg skulle sted hen, hvor jeg vidste, at chancen for, at den gik i stykker, kunne ske. Så jeg ventede egentlig bare på, at det skete. Så i forhold til, hvad den har kostet og kvaliteten, så er den altså virkelig været god. Det er ægte læder, og den har krydret lidt i læder, men det er jo selvfølgelig bare fint, at den er blevet brugt, ellers har den altså holdt rigtig godt. Så det er i hvert fald en anbefaling herfra, hvis det er noget, man stadig er interesseret i. Jeg mener stadig, at de laver, hvor man sagtens skal købe dem. Men jeg er i hvert fald rigtig glad for, at det er en af de første tasker, jeg har købt. Og så er der en taske, jeg har adopteret lidt fra min mor, og det er den her Louis Vuitton, der hedder Pochette Accessory. Og det er egentlig sådan en klassisk Louis Vuitton, som jeg har set mange piger også have. Det er en gammel model. I kan også se, at den er blevet helt brun. Der er kommet rigtig meget patina på, men det synes jeg, som jeg også har sagt før, er rigtig pænt på Louis Vuitton-taskerne. I kan se i det her canvas-leder, at den altså stadig skinner og er lækker. Men det synes jeg egentlig bare er noget, der er rigtig fedt ved Louis Vuitton, at de bare altid ser lækre ud. Den er rimelig krøllet i det her, men så vidt jeg ved, har min mor også haft den i en del år, og så har jeg haft gjort brug af den de sidste 3 år, hvor jeg så har kunne bruge den lidt. Og det er en cute størrelse. Hanken er lidt lille, synes jeg, så jeg plejer nogle gange at sætte noget i forlængelse her, så den bliver lidt længere, så man kan bruge den som en skuldertaske. Men det er egentlig også, synes jeg, en meget fin en. Vil jeg anbefale den til nogen? Ja, det vil jeg nok. Men jeg synes måske eventuelt finde en, der har lidt længere hang. Fordi det kan altså godt være lidt irriterende, men den er super cute, og der kan være det, man lige har brug for til sådan en night out eller et eller andet. Og så er det bare rigtig pænt. Og så til mit første sådan rigtig store køb, og det er nemlig den her Louis Vuitton Pochette Matisse. Og den forguder jeg altså, jeg elsker den så meget. Den har også fået rimelig meget patina, man kan se, den har fået ligesom sådan en tanline-agtig. Her, jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Ligesom mennesker også får det lidt sjovt. Og den har simpelthen også bare holdt så godt. Her, hvor man åbner den, der er den lidt ridset og blevet lidt mørk. Det ved jeg ikke, om I kunne se. Men det er jo fordi, at når man skal lukke den, så skraver man den jo frem og tilbage. Så det kan jo ikke undgås. Men selve tasken og det hele har altså bare virkelig fungeret godt. Det der, den købte jeg i 2018 december. Jeg tror, det var den 5. december, jeg var inde og købte den. Jeg havde sparet sammen til den i noget tid, og da jeg så skulle ind i Louis Vuitton for at købe den, fortæller de mig altså, at den er udgået. Og min mor havde købt den i sort 2-3 uger inden, hvor den ikke var udgået, så jeg var bare mega uheldig. Jeg kunne græde så meget. Og det kan godt virke lidt åndssvagt at grave over en taske, men når det er noget af det første, man skal spare sammen til, og man bare har knoklet for det, så er det altså bare virkelig, virkelig ærgerligt. Så jeg måtte købe den brugt. Jeg købte den inden over Trend Sales af en dame, der aldrig havde brugt den før. Den lå stadig i dustbag og det hele, og man kunne virkelig se, at den var så god som ny. Så jeg måtte op og give ca. 2.500 ekstra for at få fat i den. Men jeg vil sige, at det er så meget pengene værd. Jeg har brugt den så meget. Der kan ligge en miniparaply og en drikkedunk, der jeg engang prøvede. Det kunne jeg have med. Og så alle ens små ting som pung, nøgler og telefon. Powerbank, whatsoever, høretelefoner. Den er bare mega god. Og nede i, der er der 3 rum. Og ja, den er altså bare lækker. Og den er en klar anbefaling fra min side af. Det er også en taske, jeg føler, der er mange, der har. Min taske er sådan nogle safe choices, føler jeg lidt, fordi at når der er så mange penge, man bruger på én ting, så synes jeg også bare, at det er noget, der skal gå til alt, og som også skal være praktisk, men også pænt, og det føler jeg, at den her i hvert fald er.
samme jul eller julen efter, det kan jeg ikke huske, men der fik jeg i hvert fald den her taske i julegave af min mor og min far. Jeg fik en af dem hver, så jeg har byttet en af dem og beholdt en af dem. Og det er den her fra Bæk Søndergaard i det her sådan flet. Åh, der er lige en snor der. Nå, skidt pyt. Og den er simpelthen bare så fin. Jeg har set den på YouTube og blev helt forelsket i den. Den er virkelig, virkelig pæn. Jeg elsker farven på den, og den har en perfekt længde hang, som lige kan svære på skulderen. Størrelsemæssigt er den også mega god, og så er den bare, ja, rigtig flot. Den bliver lidt hurtigere nu, siden de andre, fordi den er lavet ud af stof, men det er der jo ikke noget at sige til. Men i forhold til prisen, synes jeg, det er helt fint. Det er ikke noget, der overrasker mig, og det ved man jo selvfølgelig også, når man ser materialet. Men ja, der er et rum, et stort rum nede i, og så sådan to sidelommer, som er ud i siden her, hvor man lige kan have et kort liggende eller et eller andet. Og foran er der også en stor lomme her. Den plejer jeg bare altid at have min telefon ud i, så den er lidt lige at gribe op. Så hvis man er typen, der godt kan lide tasker, men ikke gider kaste alt for mange penge efter det, så er sådan en her taske altså en klar anbefaling. Den er jeg, har jeg været rigtig glad for, og er det stadig. Og den fås også i nogle andre farver, sådan en grøn en. Det var faktisk en grøn en, jeg fik i min far, tror jeg. Men der var jeg sådan lidt, grøn i tasker, men nu hvis jeg ikke kan gå med det eller et eller andet. Der er jeg så ombestemt mig siden, kan man sige. Men dengang følte jeg, det bare var et safe choice at tage den i beige, hvilket jeg også har været glad for, men jeg tror også godt, jeg kunne have været glad for den grønne. Så den her er altså også bare en rigtig god taske. Det føler jeg bare, jeg kommer til at sige om alle de tasker, jeg viser, men altså. Så blev det 2020, og jeg var i Paris med min mor. Jeg har lige haft 18 års fødselsdag, og havde ønsket mig penge til sådan en her lille fætter. Det er en Prada, der hedder den Re-Edition 2000. Der er også en 2005, men den synes jeg ikke er lige så pæn som den her. Der er hanken vist tyndere, mener jeg nok, uden at være helt sikker. Så en 2000 er det her, og den er mørkebrun. Virkelig, virkelig lækker. Det er seriøst nok min go-to-taske. Jeg elsker den. Den har et stort rum nede i, hvilket egentlig er fint. Den har Prada-logoerne rundt nede i tasken, og ja, lynlås. Sådan en lille tag, hvor der er en nøglering nede for neden, så man kan hænge nøgle af, hvis man har lyst til det. Det gør jeg ikke. Jeg har den bare dinglende her. Og den er i nylon, og den er så lækker. Og det er en, jeg faktisk tit bruger, når jeg skal i byen. Fordi jeg har prøvet, hvis man spilder på den, så er det nemt nok lige at vaske af. Selvfølgelig kan den måske godt se lidt nusset ud. Det ved jeg ikke helt, om I synes. Men man kan godt se, den er brugt i hvert fald. Men den kan 7-9-13 indtil videre godt tåle det. Den hænger bare godt på skulderen. Den har også en rigtig god længde fra armhulen ned til selve taskekanten. Og den er altså bare god. Og så synes jeg, i forhold til at det er en designertaske, så synes jeg, at det egentlig er en fin pris. Og at den har i hvert fald givet så godt ud i forhold til, hvor meget jeg har brugt den. Jeg var så glad for den, at jeg også købte den i en lyseblå. Den købte jeg faktisk sidste år. Det er løgn. Nej, det er det ikke. Jeg købte den sidste år 2021, omkring april. Og det er fordi, jeg har haft gået non-stop med den anden, og jeg var sådan, jeg er nødt til at have en til. Da jeg simpelthen, og der begyndte jeg at gå mere med farve. Så jeg valgte altså at købe den i den her lyseblå. Den er desværre udgået i den her farve, fordi de kører sæsonfarver. Og jeg var så heldig lige at kunne nå at få den her med. Den var faktisk udsolgt, og så var jeg på vej hjem fra arbejde, fra Føtex af, der arbejdede der dengang. Så kom jeg gående, gik ind og kiggede, og så var jeg sådan, what? Den er der stadig, for jeg så, at der var en, der havde købt den. Og så var der lige nogen tilbage, og så nåede jeg at få bestilt den hjem. Og nu kan man desværre ikke få den mere, men som sagt kommer der nye farver hvert, jeg ved ikke om det er hver sæson, men hvert år i hvert fald. Så det er bare med at holde øje, og så hvis man falder for en, så er det bare at skynde sig at købe den. Men jeg har i hvert fald været rigtig glad for dem her. Den er selvfølgelig lidt mere skrøbelig end den anden, fordi den har en lysere farve, men man kan også se heroppe, at den blev lidt beskidt. Men det er også fordi, at jeg også nogle gange bruger den her til byen. Men altså, man har jo heller ikke købt den for ikke at bruge den, synes jeg. Så ja, jeg vil egentlig bare sige det samme som omkring den anden, den er bare mega god. Så fandt jeg også ud af, at jeg rigtig godt kan lide Prada, så jeg købte en til taske, og det var faktisk, var det 2 uger efter. Den har jeg købt inde på The Vintage Bar, fordi det er en vintage taske, og det er den her store Prada. Det hedder egentlig, jeg tror egentlig, de kaldte det en tote bag. Nej, det kan da ikke passe. Det ved jeg faktisk ikke. Som sagt, skriver jeg navnet ned under. Men det er egentlig bare sådan, der har et kæmpe rum, og så har den nogle lynlåse og nogle små lommer ude i siden. Og der er også nogle her dimser her, hvor man kan hænge en hang i. Den ligger nede på mit værelse et eller andet sted. Den er faktisk aldrig brugt, men det er sådan, man kan tage på, så den bliver lang, så man kan have den crossbody, hvis man nu har fyldt den op med alt muligt. Den er faktisk den samme farve, som I kan se her på kameraet. Så det er sådan en mørkeblå en. Cowboy denim farve. Mega lækker. Og så elsker jeg det her logo foran. Det er sådan, jeg synes, det er ret pænt. Det her ræb look passer ret godt til selve materialet i tasken, synes jeg. Så har den sådan nogle syninger nedad her, så der kommer lidt forskellige detaljer på. Og så har den Prada trekant logoet hernede. Men den her bruger jeg egentlig, hvis jeg skal ind og arbejde inde i byen nogle gange. Så kan jeg lige have min computer ned i, noget vand, nogle notesbøger, alt muligt. Og så bruger jeg det som arbejdstaske, eller hvad man siger. Jeg købte den lidt inden jeg blev student, så jeg nåede kun en lille smule at bruge den som sådan en skoletaske, når man ikke skulle alt for mange ting. Jeg fik den til en rigtig god pris, så jeg kunne også godt anbefale jer at tjekke nogle af de der vintage sider, som sælger designertasker. Det er altså super fint. Plus man får sådan et certifikat med omkring, at tasken er ægte, så man ikke bliver snydt. Det vil være mega noget. Den er altså også bare god, den her. Den har jeg i hvert fald ikke fortrudt, jeg har købt. Nu kommer der så en taske, hvor jeg skal sige reklame, fordi det er en, jeg har fået indenfra igen af. Og det er sådan en lille clutch her, som
Man kan enten bruge sådan her, man lige kan have den under armen eller lige i hånden. Og så er der også sådan en her rem med, jeg ved ikke, hedder det en rem? Jeg bliver helt tiden i tvivl. Sådan en her, som man også kan tage på, så man kan have den crossbody hængende ned ved hoften. Jeg havde valgt den i sådan en rigtig flot gul farve. Den er lavet i samarbejde med Markberg, og den er lavet i recycled polyester. Og den er altså virkelig lækker. Der er lige plads til de ting, man skal bruge, som jeg også sagde før. Nøgler, punkt, telefon, en lille puder eller et eller andet. Og den er altså også bare glad for, at den er bare mega cute. Og så til den taske, som har overrasket mig allermest. Jeg var lidt nervøs for at købe den i forhold til farven, da den er meget in your face. Men efterfølgende er den jo så gået hen og blevet min yndlingstaske. Og så ved I måske godt, hvilken en, der jeg taler om. Det er nemlig min Gucci-taske. Jeg mener, den anden hedder Mamon. Et eller andet. Men den er faktisk i sølvhardware. Gucci plejer at have guld, hvilket godt nogle gange kan se sådan lidt cheap ud. Det ved jeg godt, det kan nogle af mine andre tasker måske også, det ved jeg ikke. Men jeg er rigtig glad for, at den her i hvert fald er i sølv. Og så har den Gucci-logoerne rundt omkring. Og det er faktisk i sådan en mørkeblå farve, næsten sort. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det på den her rundt i kanten, at den faktisk er mørkeblå. Hvilket jeg synes passer rigtig godt til det grønne, det der med, at det ikke bare clasher ind med sort. Og den købte jeg sidste år i august, mener jeg nok. Der blev købt ret mange tasker sidste år, kan man sige. Men den her har jeg været så glad for. Jeg kan huske, det er faktisk en sjov historie. Jeg var på arbejde, så kommer der en dame ind med den på, og så siger jeg til hende, jeg er nødt til at spørge, er det der en ny taske eller en gammel en? For jeg tænkte, enten så er den røvgammel og vintage, eller så er den ny, fordi jeg havde aldrig set den før. Ikke at jeg ser alle tasker, men jeg føler, at jeg vil lægge mærke til, fordi jeg elsker grøn. Hun sagde så, hun har købt den nogle dage inden, og den var lige kommet. Og så var jeg inde faktisk kort efter at købe den. Jeg ringede der ind 2 dage inden og var sådan, hej, hej i tasken. Jamen, det havde de, siger, jeg vil godt komme i overmorgen og købe den. Og jeg skal nok betale, inden jeg kommer, eller et eller andet bare har den, fordi jeg gad bare ikke, at den var udsolgt, når jeg kom. Og de havde den så. De havde en tilbage, mener jeg nok. Og det var så den, jeg fik lov at købe. Og jeg har bare været så glad for den siden. Den kan bruges som skuldertaske sådan her. Eller crossbody. Der kan også være rigtig mange ting i, du kunne fylde den fuldstændig op, uden den til at få proppet ud. Den kan også tåle lidt af hver, føler jeg. Dog er det ikke en, jeg tager med i byen, da det er sådan noget stof her. Jeg vil være rigtig ked af, at der er nogen, der spilder på den, eller jeg selv gjorde det. Jeg kunne godt finde på at tage den på til koncert, for eksempel, eller et eller andet, jeg vil aldrig tage den på i byen. Så det er det, føler lidt af sådan en blanding af en fin og praktisk taske på en eller anden måde. Men den er jeg virkelig, virkelig, virkelig glad for. Og jeg synes nogle gange, det er overraskende, hvor meget jeg går med den i forhold til, at den er grøn. Meget af mit tøj passer egentlig også sammen med grøn, fordi jeg jo som sagt elsker grøn. Men jeg går rigtig meget med den her. Jeg tror faktisk, at den her taske er den, jeg bruger allermest. Så der er pengene altså også givet rigtig godt ud. Og så kommer der faktisk 3 tasker med, hvor jeg skal sige reklame. 2 af dem er fra Gina Tricot. Den minder faktisk ret meget om den her Bæk Søndergaard-taske, jeg har. Det er det bare sådan noget plastik. Den er lyserød, og så har den sådan noget her. Jeg ved ikke, er det krokodille eller slange? Det skal ligne, det ved jeg faktisk ikke. Dem skulle jeg egentlig bruge til et samarbejde. Nu ser jeg dem. Jeg viser også lige den anden. Den anden er orange. Og der er der lidt mere sådan, I kan godt tænke det som 2 forskellige detaljer. Hvor de er sådan lidt større, og den er sådan lidt mindre i mønstret. Dem skulle jeg egentlig bruge til et samarbejde, og jeg tænkte, det er nogen, der kan være ret cute, hvis man laver en eller anden video på TikTok, hvor man skal bruge nogle forskellige farver, så taskerne ikke kun bliver blå og brun. Så kan det være meget fedt med nogle farver, eller hvis man skal have et eller andet billede, hvor at det kunne se ret fedt ud, at der lige var en orange eller lyserød taske. Så det er egentlig mest til det. De er meget søde, og igen, jeg synes egentlig, at det er en meget fin taske. Der kan også være ret meget i dem her, og man kan få den i ret mange farver. Og jeg føler også, at sådan nogle tasker, som der er rigtig mange firmaer, der har. Jeg mener også, Naked måske har mange af dem her. Så det er i hvert fald sådan nogle, jeg har mest brugt til samarbejde, men som jeg tænker om mest bruge til ja, at lave content og sådan nogle ting. Men de er i hvert fald super fine. Og så er der endnu en taske, jeg også har modtaget, hvor jeg derfor også skal sige reklame. Og den er modtaget af Michael Kors. Og jeg var blæst helt bagover, da de havde sendt mig en mail, vil jeg gerne indrømme. Nu er Michael Kors ikke der, jeg lige shopper mest eller noget. Men at stadig der er sådan en stor brand, der ligesom opdager en, eller hvad man siger. Det er altså ret vildt, synes jeg. Så der fik jeg altså en taske. Og det er denne her. Og nu er det lidt dårligt af mig, at jeg ikke ved, hvad sker af det. Om det er også slange eller krokodil, jeg kan sgu altså ikke se forskel. Og så har den flet op her ved hanken. Så er den 2 farver. Den har lidt mere sådan cremefarve, og så en beige, og så nogle gulddetaljer. Har den 2 sådan studs her, og en lang hank, som man også kan klipse af her, sådan så den kun bliver sådan en arm- eller håndtaske. Den her taske er egentlig meget neutral, den har jeg nogle neutrale farver, og så føler jeg også, at den vil passe ret mange ting. Men alligevel sker der også ret meget på den, uden at det bliver for meget, føler jeg. Så den er altså også bare super fin. Og så til endnu en Prada-taske, og det er faktisk også en, jeg har unboxet her på YouTube. Og det er min Prada Cleo Bag, så jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at tale om den. Det gør jeg nok alligevel faktisk, fordi jeg elsker den. Og det er faktisk også min dyreste taske, ikke at det skal gå op i det.
men det er det. Og som I kan se, så skinner den bare, og den er fantastisk. Den har jeg brugt non-stop, siden jeg købte den. Det er så dog en, jeg passer rigtig meget på. Hvis jeg ved, at jeg skal et eller andet sted hen, hvor jeg ikke kan hænge den, så tager jeg den ikke med. Jeg tager den kun med, hvis jeg ved, at den kan blive behandlet godt, fordi den er jeg rigtig øm over for. Da man nok tydeligt godt kan se, hvis du kommer ridser ind, og det vil jeg have. Den synes jeg er så klassisk og pæn, og det er sådan, jeg føler, at jeg kommer til at kunne bruge resten af mit liv. Den har også sølvdetaljer, hvilket jeg faktisk rigtig godt kan lide til tasker. Og så jeg sidder den også bare rigtig godt på armen. Den har en perfekt størrelse, og der kan være rigtig mange ting i forhold til, at man tænker på, at den er ret flad. Så den her taske har jeg i hvert fald ikke fortrudt et sekund, at jeg har købt. Jeg føler mig så pæn med den. Har jeg det ikke også sådan nogle gange med en eller anden ting, man bare føler sig så pæn, når man har den på? Så den ligger lidt og slås om førstepladsen sammen med min Gucci-taske. Men jeg vil sige, at nogle gange så topper den her altså lige en lille smule. Den sidste taske, som jeg har i samlingen her, er faktisk også den, jeg talte om før, som jeg var inde og hente i dag. Og det er sjovt nok også en Prada-taske. Wow. Det er en lidt anderledes en. Det er en bæltetaske, så den springer lidt ud af mængden i forhold til de tasker, jeg normalt går med og har. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig en mere sådan praktisk taske, og en, hvor man så har skuldrene og armene fri, når man bruger den, uden at den sådan bliver for grim. Man vil ikke købe en grim taske, men uden den bliver for sådan for praktisk. Den er stadig lækker, og den er også i nylon, ligesom de to andre Prada'er, jeg har. Og det har jeg bare rigtig god erfaring med. Jeg har nemlig godt kunne tænke mig en taske, som man kan bruge til koncerter, hvis man skal på festival, et eller andet. Ikke fordi det skal blive sådan en smadret taske, det her, men en taske, som er lidt mere praktisk, hvor man må stadig føle, at man ser lidt godt ud. Den her er faktisk inden for mandafdelingen af, og den har to rum. Der er lige stadig det at fylde i, fordi jeg lige har købt den. Men der er et stort et her, og så er der et lille et foran, hvor jeg tænker, man kan lægge kort og nøgler og sådan lidt af hvert. Der står så Prada her i siden, og så har den her, hvad kalder man sådan en her, lukningen, hvor det er sølv, hardware, og så bare sådan normalt plastik i. Og så er det sådan en læder ting, der sidder her på. Så der er egentlig meget, mange fine detaljer på. Og jeg synes, den virker super lækker. Jeg kan ikke rigtig sige så meget om det nu, da jeg ikke rigtig har brugt den. Men jeg prøvede den derinde med sådan en trenchcoat på. Jeg synes, det var lidt nice. Så det er i hvert fald en taske, jeg glæder mig rigtig meget til at få brugt. Men som jeg også sagde tidligere, vil jeg prøve at finde link til alle taskerne nede i beskrivelsesboksen, så I kan komme ind og se på dem, hvis det er noget, I godt kunne tænke jer. Og så altså håber jeg egentlig bare, at I fik noget inspiration, og synes, det var sjovt at høre lidt om de tasker, jeg har købt, og hvilke oplevelser, jeg har haft med det. Hvis I kunne lide videoen, må I i hvert fald gerne smide en like, og så subscribe, og så ses vi i min næste video. Hej hej!